Ja, men... Man skal lige have... Der er ikke noget vejsfri. Man skal lige have... Kan du ikke lige sætte det på? Der er ikke vejsfri. Se noget på det billede sat, så siger jeg Anne, nu skal vi jo passe på. Skal man spørge Sonja om? Og det vil sige, at der er vejsfri. Så hurtigt har Kai aldrig været, siger han børn. Det skal du sgu da spørge Sonja om. Ja, det vil vi snakke med. Slukker du igen, når du trykker. Ja. Så får vi lige fat i Lisa og Sonja. Ja, vi skal have kurt. Du bruger slet ikke videokameraet med. Nej, med gamle? Ja. Nej, jeg bruger den. Vi skal sætte jer ned, så vil jeg lige prøve at fortælle lidt om Kragsbjerg i år. Nej. Vi skal sætte jer ned, så... Det er da for dårligt, at det er mere med. Nej, det tror jeg sgu ikke. Det er et andet liv. Jo, men altså, Jeg ved ikke, om de har når gjort han havde bestilt tid, så det kunne du bare. Stikker fra Knudsensgård og Ramme, som alle kender. Det er sådan en prioritetsgård, eller hvad her, sådan proprietetsgård. Proprietærgård. Det var det her. På det tidspunkt, det var i 1629, det blev lavet, der blev det bygget, og der hed det Rødegården, og lå på noget, der hed Rødegårds Allé dengang. Så senere, når vi kommer op i 1700-tallet eller sådan noget, der blev det så ændret til det her i dag, Kragsbjerggård. Så var der en hel masse rigmænd, der har haft det her. Og ham, der byggede det var ham Jens Smule. Ham kender I sikkert, vi har jo Jens Smule. Og så videre. Og det, han var købmand. Ja, han var købmand. Hans Smule, ja. Han var købmand, da han overtog. Og der var der sådan nogle fløje på begge sider. De blev pillet ned, og så blev det, der er nu, restaureret. Og det er så det, vi ser i dag. Det er det, der blev tilbage af hans restaurering. Det er jo i 1771 blev det lavet. 47, tror jeg det var. Så overtog hans søn, Erik von Vesten, med til design her. Og han var altså skide godt i penge. Jeg er over med et skib på Sjælland og skulle lære at køre med nogen, der lå på borger og så videre. Det skulle vi kunne undervise i, hvordan vi løste dem op, for jeg ved, hvordan vi så skulle stoppe. Hvad siger du? Ja, der er jo lidt. Jeg fik jo kørt på. Og løber hele sommeren igen.